Søgaard Hansen for British Masters and Teens 25.2. And I have a barbell, 20 kilos. Ja. And 5 kilo. Ja. And 5 kilo. I have preloaded my front squat rack with 20 kilo and 25 kilos and 25 kilos. Så bag på den anden side. Ja. Så kører det kraftigt med fedt. Skal jeg starte med spændende? Jeg vil... Det der er for langt væk inden for i forhold til at få det hele. Nej, den skal lidt der. Er du der? Ja, kan du spænde? Ja. Ja, prøv lige at kigge. Så er det ikke fint? Jo, Eller pull-ups der. Ja. Okay, skru lidt op for musikken. Ja, det sidder jeg her. Okay, DJ. Vil du have en ur på? Almindelig ur på også? Er det lige at se? Sådan der. Er jeg stadigvæk i? Prøv lige at kigge igen. Yes. Ja. Klar, fedt? Okay, er du klar? Ja. 3, 2, 1. Værsgo. Fire, 3, 2, 1. Værsgo. 1, 2, 3. Det er det fedt. Flot og rigtigt. Det er fedt. 21. Rigtig godt tempo. Flot tempo, under 2 minutter. Det fandt mig i orden, Finn.
5 tilbage. Styrkevejrtrækninger. Hvor starter vi? 5, 4, 11, 12, 14, en mere. Kom en til. Helt op. Ja. Ja, Stærkt. 403. Ni stykker, bare et. En. Ja. 4 tilbage. Kom. Sidste 2. Kom, Fem. Kom. 7. Du Mangler en. Kom op og tag den med det samme. Ja. 5-13. Og hvad så? Du har nu du har 5 minutter. Nej, For 7. fra 20 minutter. Okay. Han har bare 1,5 minut endnu, Finn. 1,5 minut. Skide godt, Finn. Og flot. Ja, Den var flot kørt. jeg havde ikke regnet med. Nej. Nej, det er jo det, vi siger. Du skal nå, jeg skal bare gøre det. Så får du også lige noget ungdomsforbund her, du. Kom så, Finn. Så er 40 sekunder igen. 50 sekunder igen. Vil du have filmet det derovre? Så er det bare helt, ikke? Man kan sagtens se den. Hvad? Det er han fra min bord. Hvad? 20 igen. Og så har du 5 minutter, ikke? Stærk Finn. Ja, flot, Finn. Hvad er en god dybde, du har på? Ja, men så har vi det. Så har du gjort noget galt.
Hvad er det så? Det er 80 eller 90. 90, mand. Fuck. Sæt bæltet på, hvis det er. Hvad? Sæt bæltet på, hvis det er. Ja. 12. Nej, det var pludselig irriterende. Men jeg var ude, Finn havde sagt det, at der var. På hel. På hel. På hel. Ja. Stærk fedt. Får jeg 2,5 halver på? 6 kilo derpå. Okay. 2,5 og... Der kommer op på 96, ikke? Ja. 2,5. And a half. Hvis den er nem, så tager du også lige en hurtig en med 100. Det var den ikke. Ja. 2,5 and a half. Jeg kan mærke, den sidder næsten lige over. Jeg tror, jeg godt ikke det er. Det er for nemt det der, Finn. Må jeg tage de der, ja. Skynd dig at sætte dem på. Jeg må ikke hjælpe, vel? Ja. 5 kilo and a half. Ja. Du har 30 sekunder igen. And a half. Det er bare at tænke over, Finn. Det er bare at tænke. 15 sekunder. Jeg har følt mig så alene, så lang tid med hende, har druknet mit begær. Sådan. Yes! Flot, Finn. Kæft, det er godt. Vis lige... Skal vi tage vægten af? Du har slukket. Jamen, jeg filmede jo hende. Ja, det er rigtigt. Tiden var jo også gået, så jeg tænker, at... Det er fint. Ej, Jamen, det er fint nok. okay.